Hej, mit navn er Martin Lykke, og jeg er direktør for Valutastrategi Invest. Valutastrategi Invest er lige nu i en emissionsperiode, hvor det er muligt at tegne aktier i selskabet. Selskabet investerer i automatiserede valutastrategier, og vi har igennem nu over et år gennemprøvet flere forskellige automatiske strategier, og vi synes selv, vi er kommet frem til et rigtig godt mix af forskellige strategier, der målt over en årrække kan give et afkast på 40-60% om året. Vi er godt klar over, at sådan et afkast lyder fuldstændig helt vanvittigt, og det er det muligvis også, men vi erkender samtidig også, at der er høj risiko forbundet med den her investering. Vi er ikke de typer, der siger, kommer og investerer hos os, der er lav risiko med meget høj afkast. Sådan er verden desværre ikke. Der er høj risiko i de her systemer, men risikoen er ikke større end at de systemer, vi anvender, der kan vi sætte makstab ind per handel. Og makstabet per handel ved starten af lanceringen, når vi går i gang for alvor, ligge på omkring en 2-3%. De fleste af strategierne er allerede i gang ved at enkeltpersoner via NP Forex har skudt penge i de strategier. Så langt de fleste af strategierne, de kører allerede. Det nye er her, at man kan købe aktier i et selskab, hvilket er lidt lettere faktisk, end at blive oprettet som kunde hos NP Forex. Og der er også nogle skattemæssige fordele, blandt andet kan man bruge pensionsmidler. Men de her strategier, vi har fundet frem til, de kører live allerede, men vil altså også køre live i Valutastrategi Invest. Og man kan allerede nu følge strategierne på valutastrategiinvest.dk og se, hvordan de i demoversioner performer. Men når alt er sagt, så tror vi på det her, og vi tror, der er en god mulighed for at få et afkast ud over det normale som investor. Og man kan i hvert fald sige, at man spreder sine investeringer ved at gå ind i Valutastrategi Invest. Man eksponerer sig mod valutamarkedet, og man eksponerer sig mod et selskab, som ikke er afhængigt af konjunkturerne. Så hvis man har investering i rettet mod aktiemarkedet generelt, man har investering rettet mod obligationer, det er fornuftigt nok. Men det kan også være en god idé at bruge i sin portefølje, at bruge en del af sine penge på at investere i Valutastrategi Invest, sådan som man har rettet sine investeringer mod et konjunkturneutralt marked, og sådan så man ikke taber det hele på gulvet, fordi at der kommer en ny gældskrise i Sydeuropa, fordi der kommer en ny gældskrise i USA, eller fordi den kinesiske vækst lige pludselig daler. Så derfor synes jeg, at man som investor skal kraftigt overveje at gå ind i Valutastrategi Invest. Vi, holdet bagved, og jeg vil gøre alt, hvad vi overhovedet kan, for at gøre Valutastrategi Invest til en succes. Om det er nok, ja, det vil tiden vise. Men vi vil i hvert fald gøre, hvad vi kan. Og vi tror som sagt på, at der er en rigtig god mulighed for at få et afkast, der er ud over det normale. Men omvendt erkender vi også, at det er et risikofyldt marked. Så derfor er det i sidste ende op til dig, kære investor, om du vil investere i det her selskab eller ej. Jeg tror på, at det godt kan betale sig. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan, for at det skal blive en succes. Men i sidste ende, så er det strategierne, der bestemmer. Tak.